Vi er i Karibien på Tobago. Jeg er sådan lidt en fisker, så jeg har taget noget udstyr med til at fange fisk. Jeg vil lære jer, så I også kan fange fisk, hvis I er ude at rejse. Det kræver bare lidt udstyr. Punkt 1 er sådan, det er en bøje, så når man er ude at dykke, kan man, så hvis der kommer et skib, så hvis der kommer et skib og ikke kan se mig, så kan den se den her, og så er den en lang line på, som jeg binder fast. Så har man en våddragt. Det er sådan en. Våddragten gør, at jeg holder mig varm, men der er ulemper også ved den. Ulempen med våddragterne er, at den svinger mig opad, så jeg kan faktisk ikke komme ned til fiskene. Det gør, men det kan man gøre noget ved at have bly. Bly er noget, som man tager rundt om maven, når man har våddragten på, som tvinger mig nedad, så jeg kan gå op og ned lige så meget jeg vil, når jeg har våddragten på. Harpun er faktisk et gevær, hvis man kan sige det. Det virker sådan, at man spænder de her 2 elastikker fast, så den klikser her og her. Det er faktisk ret hårdt. Så sigter man på fisken, eller pænt spids. Så sigter man på fisken og rammer. Er det der din egen harpun? Nej, det er min fars. Men lige nu kan jeg ikke nå at tage den anden frem, så lige nu viser jeg bare min fars. Er din lige så stor? Nej, min er lidt mindre. Jeg fanger også nogle lidt mindre fisk. Min far, den største fisk, han har fanget med den her harpun, var på størrelse med hende, min lille søster, som står her. Tada! Så har jeg den på. Men det ser altså nemmere ud end det er. Nu skal vi fylde gummibåden op med dykkerudstyr, fordi vi skal ud og harpunere nu. Så kom, lad os komme i gang. Det er min harpun. Igen. Det er min ene svømmefod. 2. Det er min anden svømmefod. 3. stor er snapperen? Den er 2 kilo. Ja. 2 kilo snapper. Ja. Hvor har du fundet den hen? Min far fandt den under en klippe, og så gik jeg ned i skød. Ja. Flot. Jamen så skal vi hjem og lave op.